Når du skal sende pakker med Pakke.dk til USA, så starter du på forsiden med at skrive, hvor pakken skal sendes fra, og hvor den skal sendes til. Det gør du ved at skrive navnet på det land, du gerne vil sende fra til, samt det ønskede postnummer. I dette tilfælde fra Danmark til USA. Næste skridt er at vælge, hvor mange enheder din forsendelse indeholder, samt vægt og dimensioner. Tryk på Få pris for at beregne prisen. Der er forskellige leveringstider. Leveringstiden afhænger af, hvilken type forsendelse du vælger. Der er økonomi, standard og ekspres. Klik på Bestil ved den forsendelsestype, du ønsker. Du kommer nu til modtager- og afsenderinfo. Start med at udfylde modtagerinfo. Det er vigtigt, at du udfylder alle felter, som er markeret med en rød stjerne. Herunder fornavn, efternavn, adresse, by, telefonnummer, og stat. Udfyld dernæst afsenderinfo. Det er her igen vigtigt, at du udfylder alle felter, der er markeret med en rød stjerne. Herunder fornavn, efternavn, adresse, by, og telefonnummer. Herefter trykker du på Vælg afhentning. Du får nu en oversigt over mulige datoer og tider for afhentning af din pakke. Vælg den dato og derefter tid, hvor du ønsker din pakke skal afhentes. Tryk dernæst Gem og fortsæt. Nu skal du vælge, om du ønsker forsikring. Indtast herefter den e-mailadresse, du ønsker label, faktura samt andre ordreinformationer skal sendes til. Tryk herefter på Videre. Hvis e-mail tidligere er registreret som bruger ved Pakke.dk, så vil den nu bede dig om at logge ind. Hvis du derimod er ny bruger, så beder den om at oprette et password, som du fremover skal benytte på Pakke.dk. Indtast passwordet og tryk Gem og fortsæt. Før du går videre, bør du tjekke, om din fakturaadresse, afsenderinfo og modtageradresse er udfyldt korrekt. Når du er klar, så udfylder du forsendelsesreferencen og accepterer handelsbetingelserne. Nu skal du vælge, hvilken betalingsmetode du ønsker. Tryk på den ønskede betalingsmetode og herefter på Videre. Du skal nu vælge, om der skal betales med kreditkort eller mobilbetaling. Vælger du mobilbetaling, foregår dette via MobilePay. Vælger du betalingskort, beder vi dig nu indtaste dine kortoplysninger. Når dette er udfyldt, så trykker du på Gennemfør betaling. Ordren er nu gennemført, og din label, faktura samt andre ordreinformationer er nu sendt til den angivede e-mailadresse. Når din forsendelse skal ud af EU, skal du også udfylde et tolddokument. Det kan du gøre på vores hjemmeside efter bestillingen. Ønsker du hjælp til dette, kan du finde vejledning gennem de andre videoer i Pakke.dk's videoarkiv. Når din pakke er emballeret, adressemarkaden er klistret på og tolddokumentet er udfyldt, så er pakken klar til afhentning. Tak fordi du bruger Pakke.dk.